Velkommen alle sammen. Jeg er rigtig glad for at se det store fremmøde. Vi skal tale om business intelligence, om digital platform og om big data-begrebet. Nye begreber inden for vores digitale verden, som vi nu skal til at forholde os til. Vi kan sagtens håndtere det her kæmpe problem af den her tsunami af information. Vi kan bruge vores business intelligence systemer til at have den rette ryg, vores sande ord, eller vide præcis, hvem vi er som organisation. Gav en klar sammenhæng mellem forretningsstrategien og anvendelse af KPI'er. Altså at der er en sammenhæng mellem, hvor er det virksomheden er på vej hen, erobrer man nye markeder, nye kunder, er man i gang med at reducere, hvad er det man er. Man kan sige, det skal gerne understøttes i den konkrete digitale strategi og de KPI'er, man egentlig arbejder med. Det gør, at topledelsen bliver ret interesseret i det, man laver. Det, der var mest overraskende i dag, det var egentlig at høre Morten Søndergaards præsentation af de nye moduler, som Sitecore har udviklet, fordi det tror jeg er noget af det, som vi kan komme til at få rigtig god brug for. Det, jeg synes, der var mest interessant i dag, det var jo sådan set, at det virker som om, at alle virksomheder har den store udfordring, at man har store mængder data, som man ikke rigtig ved, hvad man skal stille op med.